This is CNN Breaking News. Jo tak, jo tak. God aften og velkommen til denne uges største begivenhed her på CNN. Vi starter showet med et noget kritiserende citat fra en CNN-reporter ved navn Bob Marley. Et USA, som kæmper med en høj arbejdsløshed og en mat økonomi, anslog republikanerne tidligere i år præsident Barack Obama for at være sårbar. Men til deres store overraskelse har partiets præsidentkandidat Mitt Romney ikke fundet sin egen melodi. Den tidligere Massachusetts-guvernør synes overbevist om, at han kan vinde ved at pege på de skuffende resultater af Obamas økonomiske politik. Da vi af indlysende grunde ikke kunne få fat på de faktiske præsidentkandidater, har vi indkaldt hver deres repræsentanter her i landet. Velkommen til jer begge to. I har nu 1 minut til at fortælle om jeres økonomiske holdninger. Og nu stiller vi ind til vores studie i Frederikssund. Hos Demokraterne med Obama i spidsen som præsident har vi tænkt os at indføre en ny skattelov, som går ud på, at de amerikanere, der tjener over $1 million per år, skal betale en føderal afgift på 30%. Denne skattelov er blevet døbt Buffett Rule. Lige nu ligger maksskatten på 35% i USA, og den normale skatteafgift ligger på 10-25% alt efter individets indkomst. Så vi, demokrater, fører økonomien videre igennem skatter. Grunden til dette er at skabe en større end hidtil vækst i det offentlige, så vi derfor kan tjene den almene befolkning i sidste ende. Vi er et liberalt parti og har derfor den holdning, at skatten ikke skal være særlig høj. Vi lægger specielt fokus på den lave arbejdsløshed, og vi mener, at det er vejen ud af den økonomiske krise og den dybe gæld, som USA ligger i. Det vil kunne blive bekæmpet ved hjælp af igangsættelse af job for de arbejdsløse. Vigtigst af alt mener vi, at skatten skal ligge på det normale niveau 5-15%. Dette skatteniveau blev indført af den gamle præsident i år 2003, præsident Bush. Vi mener ikke, at vi skal gøre den højere for at kunne nå disse økonomiske problemer. Godt. Jeg var så tæt på at flække grin. Det var du stod som jeg prøvede at argumentere for alt. Man kunne bare høre. Skal det stoppe den? Hvordan stopper man den?